en eller anden rigtig sang, der ligger nedenunder. Hvad siger du? Ja, ikke. Det lyder som da jeg lavede radio. Så ja. Noget af det. Er det en radio, eller er det alle radioerne? Jeg tror, det er alle det. Jeg tror, det er indenfor. Det lyder så også. Det kan være, det er en eller anden digital glitch, fordi det er jo digitalt nu. Det er vildt.